Det her, det er en af fire kanoner ved position Longesyrmære. Og problemet med de her 155 mm kanoner, det var, at de kunne skyde 22 km ud og faktisk beskyde krigsskibene og alle landgangsfartøjerne, da de kom ind her. Så før man kom for tæt på, så skulle de her altså sættes ud og spille. Man havde prøvet at bombe dem fra luften, og man troede, man havde sat dem ud og spille. Det havde man ikke. Så der startede en duel, kan man sige, mellem de her fire kanoner og så de engelske og amerikanske krigsskibe. Fordi man kunne ikke gå i land jo. Kysten ligger en kilometer herfra. Og de allierede kunne ikke gå i land og rykke ind, fordi så kom de under bombardementet på deres egen krigsskib. Så, men i løbet af formiddagen lykkedes det at få dem sat ud af spillet, og så kunne de rykke længere ind i land og indtage stillingerne her. Men som man kan se, så er der altså stadig nogle af dem, der er ikke fungerende, men eksisterer i hvert fald. Og ud af de fire kanoner, der er der i hvert fald et par stykker, der er sprængt væk, og der er et par stykker, som man ser her. Jeg står lige foran Café Gondré, og det er ved Pegasus Bridge, som jeg har her på min højre hånd. Og det er det første hus, der blev befriet her i Frankrig. Og det var en meget spektakulær aktion, der skete her, fordi der var sendt nogle glider over, blev trukket over bombefly over kanalen fra England, hvor der sad nogle specielle kommandosoldater i, og tre glider landede 50 meter fra broen. Indtog broen løber 3 minutter, tyskerne totalt overrumlet, døde desværre en englænder under aktionen. Og de reddede den bro, for den her bro og den næste bro, der ligger længere hen, hvor der også landede tre glider. Det var de allieredes mulighed for at komme ind i Frankrig. Og alle andre broer havde de selv været med til at ligesom sprænge luft, så de skulle have fat i den bro. Det var det vigtigste og det første, der skulle ske, for at D-dag kunne gå i gang, og de kunne gå i land på kysten og rykke ind i Frankrig. Den aktion, den lykkedes. Og det var så, hvad vi havde valgt at bringe vores reportage fra Normandiet denne gang. Men der er tusindvis af spændende ting at se hernede, så vi vender sikkert tilbage på et andet tidspunkt. Måske et andet sted i Frankrig.